er ikke nok bevægelse for AGF. Spillerne foran bolden holder. Dejani, Eggersley. Og igen. Og så Arne Johansson. Ja, og så er der scoret. Arne Johansson tager den godt med venstre benet. Og runder lige Mads Asen. Og så står det 1-0 til AGF her, hvor vi har passeret den halve time. Der var så AGF-målet fra åbent spil. Der kom det, Jens Jørgen. En 3-4 situation, for de får fint spillet igennem efter Jørgen i indlægget. Igen skråt bagud banen. Jeg ved ikke, om det er noget, de har aftalt. Det er tredje gang, vi ser sådan en indlæg, der går på den anden side af midter for forsvarende. Asen for langsom i vending, men selvfølgelig en fin førsteborgering derfra Aron Johansson, der har været meget udskilt på det seneste, men så måske kan blive helten i dag. Og lige håndslag her mellem Jesper Sørensen og chefen Peter Sørensen. Ja, et angreb, et angreb der lignende, det er ved at gå i stå, og så kommer de alligevel rundt om Nør og Morten Rasmussen, glimrende AGF. Og hvad så, Horsens? Og hvordan reagerer AGF selv på det her? Nu har de en kamp, hvor de gerne vil have den. Og jeg kan sige, at det er stadig igen. Skal sætte fart på. 4-3. Ja, det går for meget stå. Ja, det gør det. Eggersley. Ny mulighed helt over. Modsat ligger Stefan Petersen. Der er Stefan Petersen. Og der er der ikke offside. Det er der ikke. Der står 2-0 til AGF igen. Aron Johansson. To mål inden for et minut. Ja, så skulle man ikke sige, at de ikke kan score i åbent spil. Nej, og hvem siger de uskarpe AGF-spillere? Og det er der virkelig åbent der. Men godt skifte. Prøv lige at se, hvor uskarpt det er, Stefan Peters. Det er altså et spark på mål. Det tror jeg, det er. For ellers er det jo rigtig, rigtig smukt. Men Arne Johansson i hvert fald hurtig i tanke og handling for at vende foden rigtigt. Og det kommer altså rigtig hårdt for Stefan Petersen. Ja, det er faktisk rigtig godt reageret i islændingen, fordi den kommer med fuld sinkadus. Og det var en voldsom en for Horsens. Ja, au. Altså, det, den sviger, den her. Og det begynder jo så at ligne lidt sidste sæson, hvor AGF også sådan kom lidt halvskævt i gang med turneringen. Og så tog her til Horsens og vandt 3-0. Ja, nu er der gået 12 mål ind på Horsens i 4 hjemmekampe i åbning. Det er historisk dårligt. Det var, altså, det var det i hvert fald før dagens kamp med de 10 scoringer i 3 åbningskampe på hjemmebane. Det er historisk dårligt for et hjemmebanehold i Superligaen. Det er der altså lagt lidt på nu. Så kan jeg bare sige, min profil, stakkels Frederik Rønnerov, han bliver fuldstændig solgt af sit forsvar. Ja. Har været sagsløs på begge målene. Ja, men interessant for AGF også med det program, de har efterfølgende. Interessant facit går ind i nu. Det er, som du siger, Jens Jørgen, om de kan gentage kunstet for sidste år. Først bak fra Kortegård. Lækker kure. Men de skal først have lukket den her kamp ned. Ja, og Horsens, de kommer altså frem med mange folk, og det giver kontramuligheder her. Nu bliver det bremset den her gang. Men de ligger lurer nu, ja. AGF, for det, som vi ved, de er rigtig skarpe på. Der er spørgsmålet, Horsens skal svare igen. Spilmanden med indlæg der, og kure og klier igen. Ja. Og Horsens går efter en hurtig reducering, vil forsøge at lægge noget tryk på nu. Men se, ja, igen er AGF en hurtig omstilling. Ja, Kasper Sol, Stefan Petersen er sådan der sted der i højre side. Stefan Petersen vil han selv, han vil ind til Arne Johansson. Så er der lavet hat-trick Arne Johansson, og det er et vaskeægte hat-trick det her. Det er det, når man scorer 3 mål på stribe i samme halvleg, uden der er nogen, der scorer imellem hverken med- eller modspiller. 3-0 til AGF. Jamen for søren, ja, det er på 4 minutter, det her. Nej, det... Men altså, Horsens, der var lige tegn på det. Få sekunder inden, at de var i undertal på de her returløb. Slot lige fødderne på Stefan Petersen. Og dejlig uselvisk, at Stefan Petersen spiller den ind til Arne Johansson. Ja, man har fået smag for at spille ham nu. Ja.